I er sådan en god håndfuld. Det er altid lidt ræd for, at de falder ud. Jamen, nu skal ungerne her i posen, de kommer ud en af gangen og får en ring på. Og så bliver det vejet, så vi kan se, hvilken kondition det er i. Og så ved vi også lidt om alderen og så videre. Så bliver ringenummeret lige noteret i min rapport, så vi har styr på, hvilke ule, der har hvad for en ring på, og hvor meget den enkelte ule vejer. Så tager vi den første uleunge ud. Så kan vi få kigget på den. Så det er sådan en lille fætter her. De tager det egentlig rimelig roligt, kan man sige, men det er så deres måde at gøre mindst muligt ud af dem. Selv nu her, hvor de selvfølgelig er de nervøse for det her, men de holder lav profil, kan man sige. Og hvis man ikke rigtig kan forsvare sig, så kan man jo spille så død som muligt. Så det er nok det, den gør. Det er ligesom mange dyr, når de bliver puttet eller får noget over hovedet, så slapper de af. Så sker det ikke så meget omkring dem, og så kan de tage det lidt mere med ro. Så det er simpelthen ren afstressning, man gør det. 180 gram vejer den. Ja, men den er i god kondition og vejer den skal gøre på det her tidspunkt. Så er jeg så i gang med at sætte BU148 på, som ringen den har, eller det ringnummer den har, så ulen nu har kan kendes, hvis den bliver genmeldt en gang eller i hele taget fundet et sted, så kan man så har man data på dens oprindelsessted, hvor den er født eller opvokset. Ah, den er sgu dejlig, den her. Det er fantastisk med de gule øjne. Det er imponerende. Der kom en lille gylp der. Den er godt nok klam, der, den her lille fætter her. Vi ser tit, at det er en 5-6 stykker, men vi har også set, at de har fået 8. Men 5-6, det er sådan meget almindeligt. Det er jo ofte, hvis de får store kuld, så kan det jo er til godt være, fordi at de måske ikke lever så længe, og så kompenserer de på den måde, at kulden er store. Og det er sikkert sådan, det er i det her tilfælde her. Man skal ikke trykke dem på noget, man skal bare holde forsigtigt på dem, og så er det egentlig det. Man skal kun lige have fat om dem. Og så skal man passe på, at man ikke laver lidt kluder i, der svinger og sådan noget. Det er at sørge for, at de ligger fint ind til kroppen. Nu skal ulungerne op i deres kasse igen. Og have lidt ro og fred. Og så går det ikke lang tid, før de begynder at kravle ud af kassen. Der går nogle dage, nogle uger måske, men så, eller en uge eller mere, så begynder de at forlade kassen selv og roligt.